Indstillinger for Pegasus, modellen Lærken 3. Hvis du prøver at starte ved at dreje nøglen samtidig med frem- eller tilbagehåndtaget berøres, kan elscooteren ikke starte. Drej nøglen tilbage til låst og prøv igen, uden at berøre håndtagene, og elscooteren er nu klar. Hvis du starter med ladestikket sat i elscooteren, kan du ikke starte. Drej nøglen tilbage til låst, fjern ladestikket og prøv igen, og elscooteren er nu klar. Elscooteren har et frigearshåndtag, som er praktisk, hvis du skal skubbe med den. Scooteren skal stå i gear, så den er klar til at køre. Disse tre sikkerhedsforanstaltninger er lavet for at beskytte brugeren mest muligt. Ring til os på telefon 70 27 27 18.